Hej, jeg hedder Jonathan, og i den her video, der vil jeg introducere dig for behaviorismen med særlig fokus på skinner. Det her er det skinner. Og han var amerikansk forsker og psykolog og kom frem igennem 40'erne og 50'erne, hvor han i den grad blev meget populær og frem. Når vi møder ham i litteraturen eller vi møder ham i undervisningen, så kan det være i forbindelse med hans begreb om operant betingning, forstærkning, shaping, også det, der hedder formning, og så det, der hedder udslukning. Og man kan sige, at hans grundtanke, det er, at mennesker, de gentager den adfærd, de belønnes for. Han nåede frem til sin teori igennem en række eksperimenter. Man kan sige, at han har en naturvidenskabelig eller positivistisk tilgang til det her med viden og forskning. Han lavede rigtig mange eksperimenter, især med dyr, og det var i særlig grad rotter og duer. Vi kender flere behaviorister. Nogle af dem er Pavlov, Watson og Bandura. Men i dag, og i den her, eller i hvert fald i den her video, så skal vi prøve at se på skinner. Hvis vi tager skinners teori og gør det helt kort, så kan man sige, at menneskelig adfærd formes igennem reaktioner fra miljøet. En adfærd, der læres eller fortsætter, den er, kan man sige, er blevet forstærket. En adfærd, der forsvinder, er udslukket. Der findes forskellige måder at forstærke menneskelig adfærd på. Og Skinner behandler også emnet straf eller temaet straf, hvilket han er imod, da han ikke mener, at det virker eller på nogen måde er muligt at kontrollere, hvad reaktionerne adfærdsmæssigt bliver af straf. Det står helt centralt i Skinners teori, at han lavede de her dyreforsøg. Han lavede blandt andet forsøg med en rotte, og man taler også om skinnerboksen. Der kunne både være rotter og duer i skinnerboksen. Her på det her billede der har jeg sat en lille rotte. I den her skinnerboks, hvis man tager det sådan helt enkelt, så kan man sige, at der er en rot. Det er altså den her. Og der er et håndtag, og der er en madskål. Rotten kommer ind i den her kasse, og rotten er jo frygtelig nysgerrig. Så rotten går på opdagelse og rører tilfældigvis måske ved det her håndtag. Og whoopti, så udløses der en godbid ned i den her grønne madskål. Det tænker rotten ikke nødvendigvis videre over, og rotten går igen på opdagelse. Og hvad sker der så? Jo, rotten kommer igen til at røre ved det her håndtag. Og nu tænker den, der er altså noget med det håndtag og de godbidder. De er nok på en eller anden måde forbundne. Og rotten lærer altså nu, at hver gang den har lyst til en godbid, så går den hen og trykker på håndtaget. Og den har altså så lært denne adfærd at trykke på håndtaget og gøre det rigtigt i forhold til at trykke på håndtaget, så man får sin godbid. Så det er det, der hele tanken i Skinners teori, at når rotten bliver belønnet, så øger vi sandsynligheden for, at den gentager adfærd, og i det her tilfælde, der er det altså den adfærd, vi kan sige, tryk på håndtaget. Skinner overfører de her tanker i forhold til mennesker, og siger, at mennesker på samme måde, måske er verden en stor skinnerboks, men at vi forstærker hinanden igennem vores adfærd. Vi opnår jo også alle mulige positive belønninger. Man kan sige, at hans grundtanke er, at man indlærer en adfærd, hvis den resulterer i en belønning. Og det kan forklare, hvordan miljøet bevidst kan forsøge at påvirke mennesker, eller også måske ubevidst. Man kan sige, måske er nogle af de her forstærkninger, vi møder i vores hverdag, måske anstrenger mig ekstra for at lave en god stil, eller skrive en god opgave, lave et godt projekt, fordi jeg håber på at få en god karakter, hvilket jo kan ses som en positiv forstærkning. Eller at jeg er ekstra sød med min partner eller min kæreste, og håber på at få noget kærlighed til igen. Eller at jeg rent skal gå på arbejde for at få penge ud af det. Så vi har altså også en hel masse af de her forstærkninger, der forstærker en adfærd, uanset om det er tale om en bestemt måde at være elev og studerende på, om det er en bestemt måde at være kæreste på, eller en bestemt måde at være medarbejder på. Der findes forskellige former for positiv forstærkning. Eller i hvert fald kan de komme til udtryk på forskellige måder. Den her positiv forstærkning, altså den her belønning. Der er øjeblikkelighed, der er et element i det, og det vil sige, at belønningen kommer med det samme. Hvis jeg kysser min kæreste, så får jeg sandsynligvis med det samme et kys igen. Og hvis det er noget af det, jeg synes, der er rart, så vil jeg sandsynligvis gentage den adfærd. Der er også tidsbestemte positive forstærkninger. Det er sådan et fastlønsprincip. Belønningen kommer på et bestemt tidspunkt. Altså hver den første forventer jeg for eksempel at få min løn. Jeg behøver ikke at få løn med det samme, jeg går hjem samme arbejdsdag. Eller når jeg forlader en workshop eller en time, jeg har undervist i, så behøver min leder ikke at stå med det samme med øjeblikkelighed og give mig forstærkningen. Jeg kan altså godt arbejde med en tidsbestemt forstærkning. Der er også mængdebestemt forstærkning. Man kan sige, at det er måske det, der er kortprincippet.
Jeg har en kammerat, som hver sommer plukkede jordbær, og han fik sådan et bestemt antal kroner for hver bakke jordbær, han plukkede til den her jordbærmark ejer, til den her gårdejer. Så det var altså en mængde bestemt. Hvis han var lynhurtig og pakkede rigtig mange, plukkede rigtig mange jordbær, så kunne han få endnu flere penge. Hvis han ikke var så hurtig, så fik han ikke så mange. Og så har vi et andet element, nemlig uregelmæssighed. Det er også det, vi kender fra lotteriprincippet, at vi spiller med i et lotteri, og det er kun nogle gange, vi vinder. Hvis man har prøvet at spille online casino, eller hvis man prøver at spille online lotterier, så er det også lidt det samme, der er på spil her, nemlig at man nogle gange lige får en gevinst, og så spiller man lidt videre. I Skinners undersøgelse fandt han ud af, at den her uregelmæssige positive forstærkning, det er i virkeligheden den, der er allerbedst til at sikre sig, at en bestemt adfærd gentages, som for eksempel rotten, der har den her adfærd med foderpillen. Så en uregelmæssig forstærkning har altså en meget, meget stor kraft. Vi bliver simpelthen ved i utrolig lang tid, når vi får den her uregelmæssige forstærkning. Så Skinners begreb, der er en positiv forstærkning. Det er den, jeg har talt om nu. Det er noget positivt opnås, ros, penge, god karakter, at man får et eller andet positivt. Men det er faktisk også en negativ forstærkning. Negativ forstærkning, det er noget, når negativt undgås eller mindskes. Det kan være en betinget dom eller en advarsel, eller hvis man har for meget fravær er i en prøveperiode, så er man under det her sådan lidt en trussel, den er ikke gennemført. Bare en trussel om den er der. Og så udviser man altså en bestemt adfærd. Måske hvis man har fået to klip i kørekortet, så er man bange for at få det tredje. Man har ikke fået det endnu, men det betyder måske, at man i højere grad overholder færdselsloven, fordi man er bange for at få det her tredje. Man har ikke fået det tredje klip, man er bange for at få det tredje. Det er altså en negativ forstærkning. Man kan næsten forestille sådan en hammer over hovedet, eller sådan en trussel om det. Det er den negative forstærkning. Der er også et tredje begreb, nemlig udslukning. Og udslukning, det er, hvis belønningen ophører, så fører det til, at efterhånden til, at adfærden stopper. Hvis man prøver at se på udslukningen, så kunne det være, at man bare stoppede det der foderanlæg, der udløste foderpiller. Og til sidst, så gad rotten altså ikke rigtigt at trykke på det mere. Hvis man skal prøve at se på hele indlæringsprocessen i operant betingning. Operant betingning er det, det hedder. Og operant, det betyder, at man handler, man har en adfærd, der er sådan, man handler på en bestemt måde. Når man tager læringsfasen, så kan man kalde den for fase 1, og første fase. Her har vi en eller anden situation, det kunne være Skinners boks. Jeg har en situation med en rotte, der kommer ned i en boks. Rotten rører tilfældigvis et håndtag. Rotten kender ikke håndtaget. Det er bare en eller anden mærkelig ting. Et eller andet aggregat, der stikker ud af boksen. Men rotten, det udløser så den her foderpille, den her lille godbid. Så nu kommer fase 2, og det er her, hvor rotten egentlig har lært det. Fordi nu, rotten er igen i boksen. Og nu ved rotten, hvis jeg går over og trykker på det her håndtag, så får jeg min forstærkning. Og det er altså der, man kan sige, at nu er der tale om indlært adfærd. Før det var det bare en tilfældighed, at rotten rørte ved håndtaget. Nu er den indlært, den har en bagtanke, den vil gerne have godbiden. Der er altså tale om indlært adfærd. Indimellem har vi jo også udslukninger. Rotten kommer nu måske ned igen i den her boks. Og rotten går hen og trykker på det her håndtag i forventning om forstærkning. Men hov, forstærkningen udbliver. Det kan være, at praktikanten har glemt at komme godbidder ned i maskinen, eller også så kan det være, at Skinner bare har valgt. Lad os se, hvad sker der med rotten, når der ikke mere kommer godbidder. Og der kommer ikke nogen. Rotten kommer igen ned i boksen, og det gør den, og den er der, og den er der flere gange, kommer ned, og der sker ikke noget. Når den så kommer ned, så gider den ikke mere at prøve håndtaget, for den har lært, der er ikke mere fodpiller eller godbidder i det her håndtag, så er det ligegyldigt. Så man kan sige, at den adfærd, der før var indlært, at rotten havde lært at trykke på det her håndtag, den er altså nu udsluppet, den adfærd. Når vi ser på straf, så er behaviorisme nogle gange blevet forbundet med gulerod eller pisk eller gulerod og stok. Og man kan sige, det er måske lidt misvisende, fordi i virkeligheden så gik Skinner ind på et tidspunkt i historien her i 40'erne og 50'erne, hvor forældre og skoler tæver løs på ungerne. Og der går han i virkeligheden og siger, okay, lad os prøve at undersøge videnskabeligt,
om det virker at straffe børn, straffe hinanden. Lad os se, om det virkelig virker naturvidenskabeligt. Og det gør det ikke. Så man kan sige, at Skinner går i virkeligheden ind i historien på et tidspunkt nu her i 40'erne og 50'erne, og begynder videnskabeligt at vise, at det virker faktisk ikke. Så den her pæne mand, er i virkeligheden, når man ser ham med datidens øjne, lidt af en flipper, lidt af en hippie, der gør lidt oprør i forhold til autoriteterne og siger, det hjælper ikke at straffe. Noget af årsagen til, at Skinner imod den her straf, det er, at han siger, at den er svær at kontrollere. Vi kan ikke vide, hvad der sker, når vi straffer nogen. Straf kan opleves forskelligt. Det vil sige, at det, der for den ene opleves som straf, kan i virkeligheden fungere som en positiv forstærkning for en anden. Et barn, der for eksempel ikke får særlig meget opmærksomhed derhjemme, kan godt tænke på, er det rart at komme over i skolen og få skæld ud, fordi så er det i hvert fald én voksen, der vil mig, der giver mig noget opmærksomhed her. Og negativ opmærksomhed er måske bedre end ingen opmærksomhed. Det vil sige, vi kan altså, det er ikke sikkert, at vi oplever straf på samme måde. Man kan sige, at straf kan også udløse undgåelsesstrategier. Hvis jeg har dummet mig derhjemme, og der er mistanke om, at det er mig, der har spist chokoladen, så er jeg ikke sikker på, at jeg altid lige tør indrømme det, fordi jeg ved godt, at jeg får skæld ud. Så må jeg hellere bare sige, at jeg har glemt at købe ind. Det kan også føre til passivitet og usikkerhed. Det er altså, at vi bare bliver passive, at vi er usikre, at vi tør måske ikke at sige noget. Hvis en lærer for eksempel gør grin med ens svar, så kan det være, at man siger, at så tør jeg slet ikke at række hånden op og sige noget af frygt for at egentlig blive straffet med at blive grinet af, for eksempel. Eller hvis min kammerat griner, hvis klassen griner hinandens svar. Det kan også føre til modkontrol. I stedet oprør, at man, hvis man er imod det her straf, så gør man oprør til sidst. Så hvad er løsningen ifølge Skinner? Jo, løsningen det er at prøve at ignorere den her adfærd, og så i stedet for være meget opmærksom på at belønne, når det er en positiv adfærd. Så helt kort, sådan overordnet set, Skinner-behaviorismen. Skinner eksperimenterede med rotter i sin Skinner-boks og fandt ud af, at de gentager en adfærd, når de opnår belønning. Den her belønning kan være, hvis det er noget positivt, der efterfølges, så kan man sige, at belønningen kaldes en positiv forstærkning, og den findes i flere former. Det kunne være det her med ros, penge eller gode karakterer. Og så som sagt, Skinner altså imod straf. Selvom nogen forbinder behaviorismen med noget, der også handler om pisk, så er det eneste forhold, der er, det er en, at Skinner og behaviorismen forklarer, hvorfor pisk ikke virker og fraråder pisk og straf.